Inspireret af Shaferless Production. Året var 1994. Og en ung instruktør skal om ganske få minutter ind og præsentere hans filmidé. Der er dog et problem. Instruktøren er meget nervøs, for han har aldrig præsenteret før. Hvad hvis de nu ikke kan lide min idé, tænkte han. Døren åbner, og han bliver ført ind i et rum fuld af filmproducenter. Den unge instruktør er nu endnu mere nervøs, end han var før. Men han tager en dyb indånding og går i gang med hans præsentation. Præsentationen tager i alt 20 minutter. Og det var min filmidé. Stilhed. Instruktøren begynder at blive bange. Var min præsentation så dårlig? Mumlede jeg for meget? Kunne de ikke lide mit hår? Fantastisk. Glimrende. Vægeløst. What the Sigma? De var vilde med hans film, og fik med det samme skrevet en kontrakt og gik i gang med præproduktion. Instruktøren kunne nu gå glad hjem, velvidende at en drøm var gået i opfyldelse. Men glæden varede ikke ved. Til trods for at være vild med hans film, havde producenterne en del ting, de mente skulle ændres. Drop sangnummerne. På kort filmen ned til 90 minutter. Hvad med at tilføje en Bob Marley sang? Instruktøren blev rasende over alle deres rettelser og valgte at ignorere dem og gå videre med hans egen vision. Dette endte med at få ham fyret. What? Og det var ikke engang det værste. Udover at fyre ham, stjal idéer fra hans film og udgav dem, som var de deres egne. Endnu værre var, at de gav hans film til en anden instruktør, der omskrev hele manuskriptet og udgav filmen få år senere. Og folk hadede filmen. Instruktøren var sønderknust. Hans første film var en fiasko. Men han vidste, at det ikke ville hjælpe at dræle i fortiden. Så instruktøren gik straks i gang med at skrive nye manuskripter og sende dem ud til flere filmstudier, i håb om, at de ville godkende hans film. Og det var en succes. Instruktøren fik bygget sig et godt ry og cementerede sig selv som en af de instruktører. Men drømmen om at lave hans første film levede stadig frit i hans tanker, og han undrede sig af og til. Vil det nogensinde komme til at ske? Nogle år senere nævnte instruktøren under et interview hans originale vision for filmen. Folk blev hurtigt fascineret med, hvad han fortalte. Kort tid efter interviewet eksploderede efterspørgselen for instruktørens udgave af filmen, og filmstudiet havde nu intet andet valg end at måtte bukke under for presset og godkende instruktørens udgave. Og denne instruktør var ingen anden end Zack Snyder. Personligt er jeg nødt til at sige, at Zack uden tvivl er en af mine yndlingsinstruktører. Jeg har set alle hans film og kun positive ting at sige. Jeg må dog være ærlig at kende, at jeg havde min tvivl, da det kom til filmen. For biografudgivelsen er det værste forsøg på en film, jeg har set i hele mit liv. Altså den er endnu værre end The Godfather, Shawshank Redemption og Citizen Kane. Hvordan laver man en film dårligere end Citizen Kane? Men efter at have set Zacks udgave gik det op for mig. Den her film er ikke bare god. Det er den bedste film, der nogensinde er blevet lavet. Mange tak. Lad mig først og fremmest starte med at fortælle om den største forbedring fra biografudgivelsen til Zacks udgave. Historien. Will Smith er en god, og Jack Black er en panda. Sammen bor de ud på landet deres fede farmhus, men en dag dukker Matt Damon, spiller Matt Damon op og bringer dårligt nyt. Han fortæller dem, at de mangler at betale 1 krone i husleje, og hvis de ikke betaler, har han tænkt sig at lukke deres farm og aldrig lade dem spise frokost i byen igen. Will Smith og Jack Black må nu begive sig ud på deres største eventyr for at finde 1 krone. På deres rejse støder de ind i nogle meget spøjse karakterer. Heriblandt Timon og Pumba, Chris Rock, en forvirret skildpadde, Skotland og Martin Scorsese-fisk. Samtidig prøver gudspillet af Keanu Reeves at tale Matt Damon til fornuft, siden de kun skylder 1 krone. Her lærer vi også, at Matt Damon ikke bare er en skurk, men en tragisk skurk. Matt Damon har nemlig altid været til loop på Will Smith og Jack Black Pandas venskab, siden han ikke selv kunne få venner. Derfor tænkte han, at hvis han kunne lukke deres farm, ville deres venskab blive ødelagt, og på den måde kunne han få det bedre med sig selv. Og ja, jeg ved godt, hvad I tænker. I tænker sikkert, hold da op, det lyder som en af de bedste historier nogensinde. Men filmen er 4 timer lang. Bliver den ikke en lille smule kedelig? Nej, min kære fiktive seer, det gør den ikke. For det her er ikke bare en almindelig film. Det er en musical. Og sangene går fra at være fabelagtige til rent udsagt livsændrende. Der er blandt andet Will Smiths rap-sang om, hvor tempereret deres farmhus er. Jack Black sang om, hvordan en kat ikke er en hund. Og ikke mindst Martin Scorsese's 30 minutter lange sang om, hvordan man undgår at betale skat. Alligevel, da jeg så filmen, var der en ting, der forvirrede mig. Ratingen. Filmen er rated R, hvilket jeg ikke helt rigtig forstod, siden der ikke var sket noget voldeligt. Men efter at have set slutningen, hvor Matt Damon bliver spist levende af en gruppe Jimmy Kimmeler, forstår jeg bedre hvorfor. Og dette er grunden til, at Zack Snyders udgave overtager CIA's plads som en ny yndlingsfilm nogensinde.